Mal willkommen zu diesem Video. Das ist ich bin Hallo. Das geht nicht sehen, wenn wir es rekorden. Sieben. Das ist ein fast Video. Das ist fast Video. Das ist Spanien hat 9 oder 11. Jeg tror, den har en million. Velkommen til Ork. The Ork, nej. Så. Du er ikke helt det bedste. Så går vi i gang med anden omgang. Er den højere? Ja, jeg er over 20 millioner. 2, men er den ikke 1,5? Nej, 2,2. Du har det samme. Class of Clans, den er højere. Ej, den er ikke 1 million eller sådan noget. Nej. 14. 14. Er den ikke højere? Hvor meget vil du komme op på? Ej, jeg tror, jeg vil komme op på 10 eller sådan noget. Jeg er ikke helt den bedste til det. Jeg er lidt god. Det var den her, du sagde, der var nogen med 100 millioner. Ja! 101 millioner! Du skal ikke sige, jeg er her. Okay. Hvad laver? Den er højere. Ja. Kom da op på 10, så vi spiller lige lidt mere. Lavere nu, jeg tror den er lavere, ja det var den ikke, lavere nu, Divis, den er den lavere, jeg kunne ikke nære deres, den andre også, den er lavere, der er ikke været mange der søger på det, er det mange der søger på det, nej der var nogen, læser, det var lige lidt højere. Nej, der fik jeg 5. Flyt en eller anden. PS4 den er højere. Sengen og sport, den er også højere. 3, det går da udmærket. Sengen til den. Den er højere. Ej. Jeg tror, den er lavere. Sig, det er mig, der filmer. Og det er min storebror, der filmer. Vi har spillet det lidt meget. iPhone 6 den er selvfølgelig højere. De her sko, de laver. Er den højere? Nej, den er 1,5. Nej, den var højere. Jeg tror, jeg spiller 4 omgange mere. Nej, simpelthen lavere. 3 omgange mere. Den er 95,5. Så skulle den er højere. Jeg skulle også lige tage sig over 5 min. Kan jeg ikke med sig, at den er højere? Er den højere? To runder tilbage. Så stopper vi den her video. Okay, wheels, hvor mange går det, hvor det står. Fang på den her runde. Er den ikke højere? God. 101. 110 linjer. Du skal ikke sige, hvor meget det er.
er nogen kommet tilbage. Den er ingen kommet ud. Du skal ikke sige, hvor meget det er. Okay. Du skal jo ikke sige, hvor meget det er, Oscar. Det er den lave. Ja, det var den. Vi ses. Jeg håber rigtig gerne, I smider et like. Hej hej.